Nej! Mit navn er Victoria Hansson. I skolen kalder de mig glaspigen, fordi jeg ikke kan sparke til en fodbold uden at brække noget. Lægerne siger, at jeg har sygdommen osteoporose. Men Beate og jeg har en anden teori. Min far var indianer, og han forsvandt i Canada under en jagtulykke for 6 år siden. Man fandt aldrig livet. Nu er Beate og jeg taget til Canada for at bo hos min farmor og farfar. Vi vil finde sandheden om min fars familie og om min sygdom. Ashe no tare ya